Det er jo, jeg tror, at danskere har en barriere med, at vi danskere har svært ved at snakke engelsk, når vi så er ude i landet, fordi vi synes, vi lyder som tosser, og sådan behøves det ikke at være, fordi engelsk er jo ikke vores first language. Overhovedet ikke. Så man kan bare kaste ud i engelsk, uanset hvor velbevandret man er i det. Yeah, we saw you. Yeah, you was a little bit confused or something in the second period. You hit the puck, and after the judge flewed for blocking, but then you hit the puck. You seems frustrated. Det er sådan der, at der skal interviews. Man skal bare kaste ud, og det er rent ud. Kaste sig ud. Præcis. Man skal aldrig være bange. Udtryk dig selv, om du kan tale engelsk eller ej. Præcis. Der er ikke noget, der er pinligt, eller? Det er der ikke. Egentlig hit the puck, and after the judge flewed. Ja, yeah, after the judge flute, ikke? Prøv at, det er sådan, jeg lyder, når jeg bestiller mad, når jeg er på ferie, det kan jeg så godt sige. I want two taco scallops and with a lot of cream on it. Ej, det kan de ikke forstå, hvad du siger, så. Kan de? Nej, så får jeg et eller andet ustyrligt stærkt mad. Nemlig.